Men hvad fuck er det for noget fucking Vi skal, adspærret trykke, bullshit? vi skal trykke på knapper, og så dør der mannequiner i en grinder. Ah, Jeg har fået en. Jeg har fået en mannequin i hvert fald. Jeg har fundet en dukke. vi Det burde var næsten lige bare dukke. på YouTube, når vi burde gøre det sådan månedligt eller noget. Eller ugeligt. Only, bare gør det, når Ja, vi, bare gør det, når hver vi er weekend. sammen. Ja. Det var sådan hver eneste weekend. David, han kan sådan skal ikke hver eneste weekend, den skal jo på Jeg kan kun være 18. Så gør vi det bare nogle gange uden ham. Og jeg kan måske også lægge snart. Jeg skal flytte. Ja. Jeg skal bo på Rittervej, så ryger jeg over på så ryger jeg fra Nordkraft over. Tværfod! Det ved jeg ikke. Tværfod! Det ligner du på en prik, Stefan. Det er en kat! Giv mig den. Jeg Giv mig er på den. en kat! Giv mig den. Det er min. Jo, det er min, du. David, vi kan købe et RTX. Med det RTX. Jeg kigger ind i shoppen helt ned i bunden. Lige ved sådan Oh my en God. anti-Roomba-revolveren. Det er lort. Det er godt. Fucking lort. Fucking masse bananer. Det er ægter. Hvad fuck siger jeg? Det er sgu ikke bananer. Men prøv at kigge på dens næse. Nå, det var nemt. Det er sådan en fucking pæk. Ja, det var nemt, David. Jeg har en kat. Det er ikke engang en kat. Det er en kaj. Hvad var det der jeg så? Mentally ill. I'm so hate-filled right now. Kig mig i øjnene. Ja, det havde vi også for dig. En kasse. Op din røv. Nå, din røv eller hvad? Nej, du giver... Vent! Nej, jeg skal tilbage. Det er Scooby-Doo musik! Den er på vej, den er på vej mod os. Philip er en venner. Fed scene. Haha. Philip stød i autisme. Jeg har autisme. Det ved jeg. Jeg er invertil autisme. Det ved jeg også. Jeg ved, det er autisme. Der står mig at flirt med alien. Nej. Jeg skal gøre ligesom vi gjorde til den der Area 51. I'm gonna get some alien cheeks. Kom her. Kom her. Hvor er du? Vi fucking jumper den. vi fucking finder ham og jumper ham. Hvor er han? Jeg falder. Hvor? Kom her. Kom tilbage. Men jeg tror også, vi skal finde ham. Der, kom her. Kom hos mig. Jeg er lige her. Ja, hvad så? Vi skal finde boksene. I boksene. Åbn alle bokser. Skal vi gemme? Nej, vi skal Vi finde gemmer os ham. ikke, vi tøster han kom. Nej, vi Hvor er skal han? finde ham. Det er det, han er i en af boksene. Nå! Jeg fandt ham. Hvor? Inden den der boks, du var i før. Nå. Nå, det er egentlig nemt nok det her. Han kan også være i, hvad nu hedder, skuffer. Fucking skræm lige ud af mig. Ja. Og så er jeg bare den eneste, der ikke har fundet ham endnu. Du skal være glad for det. Han giver dig sådan en mini jumpscare, den lille Det møgunge. gør det. Han tør ikke komme. Han skal altid sådan ud af. Han kommer ud af klodset. Den lille homo. Ligesom dig, Stefan. Det er det mindst så tør jeg da at komme ud. Det er så den største løgn i hele verden. Du kan ikke engang tåle at vise os det porno, du har. Jeg stod med den der kniv der i virkeligheden, så jeg sagde mig aldrig komme ud. Jeg fandt ham igen. Og jeg skulle lige sige, hvad fuck var det, jeg hørte? Det var Det giver sådan en flashback. Det var mig. Der er ikke noget deroppe, jeg er lige kommet derfra. På nærmest Nå, han okay. rykker rundt i kasserne. Prøv Det op gør igen. han rykker sig. Nå, så Jeg fandt ham i bliver... den samme.
Jeg fandt et hul i væggen. Ja, hvis det er ovenpå, ja, så har jeg også, så har jeg også fundet det. Det var der, jeg har fundet det ovenpå, hul i væggen. Jeg fandt dem i den her boks lige før. Nej, den her ude. Tjek lige. Hvad fuck er det her? For kan PTSD nu. Nej, jeg fandt ham ikke. Jeg tror nogle af de her steder var stå på tysk. Ja. Ja, jeg har stadig min kat. Giv mig dine penge. No, don't take my cat. Jeg har ingen, David, jeg har Giv mig dine desværre, ølbukser. David, jeg har ingen penge, men jeg But I har, have nothing. I only have my kitty. Det er ikke en fucking kat. Der er kattehul på. ja, det er der. Han har ret, der er en kattehoved på. I'm full of hate. Bitch. I'm so hateful Oh! right now. Det så jeg ikke engang. Kom igennem. Jeg er forbi. Fuck, skal vi her? Men vi skal sådan gå igennem hundet. Du kender godt den der... Vi skal gå her. Der er bare en kanon. Fuck. Hvad fuck gør de her klovne egentlig? De er her for vores tortur. Hvorfor den er nøgen? Det ligner Hvorfor den er dig. nøgen? Og den er ikke nøgen. Jeg er glas. Du skal Den er tøj på, den der, hvis du ikke er blind. Jeg er glas. Jeg er ikke blind. Jeg kan bare ikke se. Du kan Jeg har spist diamond fruit. Jeg kommer flush. Usynlighed er faktisk en virkelig dårlig superkraft, hvis jeg tænker over det, for lyset kan jo ikke gå i dine øjne. Så det er jo faktisk permanent blind. Damn. Nu har jeg på. Men lige lad mig logge ind. Lad os mig logge ind. Ja. Sådan der. Hvad the fuck vil ham der? Men der er ikke nogen, der fik ideen på, hvad fanden vi skulle. Nej. Nej, vi finder bare fremad. Vi skal finde ud af, hvor han er. Au. Og for helvede! Og jeg fandt ham. Those bitches ain't gonna get my kitty. My kitty. Ja, man her, jeg tror herovre. Oh, fuck. De får ikke mig liv. Okay, vælg. Hvor er han? Der. Der. Hvor fuck er han? Ved det ikke, jeg står her. Hvor? Jeg har 1 HP. Nej, der. Min kat! Ja, jeg er død. Jeg faldt ud over. Eller ikke alligevel. Vi skal bare logge ind, Philip. Ja. Og jeg er faldet ud over igen. Jeg er 0,2 liv. Ah, pis! Jeg mistede min kat. Ja, vil jeg gætte på. What the? Du har en eller anden fucking mærkelig superkraft. Nej, jeg mistede min kat. Oh damn. Jo, jeg kan ikke få lov til at jump ham. Jo, stop lige. Der. David. Vær glad, jeg mistede katten. Nej, jeg tror det er en af dem herovre. Jeg kan på den her. Åh. Nej, det er den her. Damn. Au. Det er ikke bare dø. Jeg vidste det. I har kun 30 Oh my sekunder God. Ja, tilbage. David, du har 30 sekunder tilbage. Vi er døde, Stefan.
Goddag her. Goddag. Hvad synes du er min meget smarte kniv? Flot. Det er meget. Mange tak. Excuse me. Hmm? Nothing. Just nothing. Yeah, that's what I... Oh yeah, boy. Ja, vi skal passe på tyggegummierne. Det tykker mig godt. Au. Det gør faktisk ondt. Au. Det der gør faktisk ondt. Au. Au. Jeg kan godt lide at se, at der bare bliver ramt af en stor sort kugle. Big nuts. BBN. Skittish, for helvede. Talk shit, om man Det bliver er ramt. det, jeg er højere om du er. Hvor højt er du op, Stefan? Jeg er lige under dig. Ja. Jamen, David over mig. Sådan der. Hvordan? Hey, det er mig! Hej David. Man, prøv at se, det er den store mig. Hvis du kigger ud for... kan du overhovedet kigge ud? Prøv lige se. Ja. Det er fordi, det bliver om til den største af den, der er øverst. Haha. Nej. Jeg skal Prøv lige se. bare- Hvordan fuck Jeg tror kan jeg? blive en af dem. Jeg kan blive en bold. Igen. Jeg blev lige til en bold. Min kniv. Men... lige meget. Kan du bare godt lide din kniv? Hvordan Jamen, jeg saver lige noget pink, og ja, jeg er meget glad for min kniv. Hvordan fuck saver du din kniv? Det ved jeg ikke. Jeg kan høre, du har en chips. Ja, mig. Jeg vil sige, ikke køb noget der, det er bare stop. Ikke køb noget. Ja, det er en furry. Det er jo en furry. Nej, jeg ved det godt. Hej. Jeg skal til at game. Hej. Lad mig være, jeg skal til at game. Nej, det skal jeg. Movies and nerd. Movies and nerd. You get... You're... Det havde jeg på et blomster. You're a nerd. White Vi canceler på Twitter. Vi kaster dig på den her video. bitch. Do it, bitch. I dare you. I will Det throw bliver vores those at you. intro, hvor du bare siger... You disgust me. Hey, hvad så? Hvad så, bitch? Griner du bare, dumme svin? White Stefan, sig stille med det der. Du ved ikke, at... Det, når man siger det, så er det... Vi optager det her, Stefan. White power, white Vi power. tager det. David, du ved, hvad vi skal. Der kommer. David, du ved, hvad vi skal. Yes. Stefan, hvor blev du af? Kom her. Han er øverst. Nej. Get fucked. Get fucked, you nerds. Philip, vi skal jump Ah, derude. jeg må lige fucking... nej. Ui, Du har en jumpscare hånd. ui. Hvad er din appel? Jeg rev dig næsten med i faldet. Bitch. Dobbeltslappet. Det stop med at dobbeltslappe mig.
Jeg har fundet ud af, at man er faktisk stærkere, hvor længere man overlever. Det hedder det. Det hedder jeg hader dig. Fuck on. Hvordan fuck? Jeg vandt. Godt spillet, Dave. Tusind gange. I kan ikke slå mig. Jeg er Godt. ustoppelig. Godt spillet, Dave. Jeg er godt spillet. Hvordan? Jeg har stemt blomster. Jeg er bare bedre end dig. Skill issues. Ja. Jeg fik da givet ordentligt smack, det du gav mig en. Og jeg fik jer begge to. Så streng. Stillebånd, jeg fik også det begge to. kun gå ud på det. Det er jo et spil, hvor det Det går ud på eksisterer snap fight, allerede, det der. Stefan. Det var også mig, der fik flest kills. Skill issues. Vent. Hvad så? Hell yeah. Hey, Dave, jeg har noget vigtigt at sige til dig. Hvad? Du bøs. Det er Oh. det er vi dør. Jeg er stadigvæk i live. Du har det kendt dig! Jeg er stadigvæk i live. Hvordan døde jeg? Hvordan døde jeg ikke ved det der? Lige så snart jeg siger det, så dør jeg. Hvordan døde jeg ikke ved det der? Jeg kom helt ned i bunden uden at fucking dø, men så dør jeg, når jeg Best kommer ned i moments bunden. of 2025. David? Ja. Men det er begge to. Jeg døde nede i bunden. Jeg kom ned i bunden, men jeg døde stadigvæk. David, jeg Jeg kan er godt blevet lide. overlevet så. David, jeg kan godt lide, at jeg sagde, at du godt kende dig, og så dør jeg. Ja, det var sådan om, jeg vidste, det ville ske. Kom så, hvad har I til mig? Hvad har I til mig? Hvad har I for mig? Og men det er jo SCP 308. Ja, vi skal finde Lampert. Nej, 3000 medier. Fuck ja. Åh fuck, det her det What a bliver... nine. What a nine. Men lad mig lige gøre B-hop. Jeg flyver også David. B-hop, det er ikke Skal jeg også være editeren til det her, så kan jeg bare putte B-hop musik ind i det her. Det behøver du ikke. Vi uploader jo hver vores POV, så hvis de gerne vil være edited. Jamen jeg tænker sådan, ind på fucking trioen der, så tænker jeg, så vi kunne ligesom bare smække vores videoer sammen. Ja, det gør vi også. Og så kan jeg edite dem bagefter. Du skal bare edit min til at bare fucking have svampebob musik, hver gang jeg bare begynder bare at løbe. Du ved ikke, at den er Det gør jeg. Og min skal der... Stefan. Philip. Ja. Hvor the fuck op med den? Op din røv. Den vil man gerne lade være med at lege med, den er ikke irriterende. Ej, det lille... Hey, David, jeg har et brain aneurysm, og det lyder som. Der er fucking man face på.